Hej alle sammen, mit navn er Michelle, og jeg er fra Brasilien, bor i Danmark i 10 år. Så jeg bor i Sønderjylland, jeg er 35 år. Så hvis I har nogle spørgsmål og lærer måske skrive eller tale portugisisk, så I er meget velkommen og spørge. Så jeg svarer med glæde. Så vil jeg også lave en unboxing nice her.dk, som I kender, selvfølgelig alle sammen kender. Så jeg har købt nogle produkter fra deres udsalg, så begynder jeg lige hurtigt med det samme, så videoen bliver ikke så langt. Så har jeg købt overfriet olie, som I kender. Så har jeg købt en Schwarzkopf Professional Blå Gold Smurfen Slick Light Control. Det er noget, jeg spørger I har. Det har jeg ikke brugt en af nogle produkter, men så vil jeg gerne bruge så hurtigt som muligt. Så har jeg købt i Macadamia en shampoo, som det er lidt i rejsestørrelsen, tror jeg. Så har jeg også købt en balsam, også fra Macadamia. Og så har jeg også købt en øjespray. Det er alle sammen sådan rejsestørrelse, jeg kan godt lide. Og så prøve nogle nye produkter i sådan rejsestørrelse, fordi hvis jeg ikke lide, når den sådan en kamp står ind som det her, for eksempel som overfriet. Og hvad skal jeg så gøre med det? Så derfor vælger jeg altid rejsestørrelsen. Og så en lille i macadamiaolie. Det er kun overfriet, som jeg har valgt i størrelsen, fordi det har det ikke i rejsestørrelsen, og så overfriet, så kender jeg i forvejen. Så har jeg købt en Strong Control Schwarzkopfen i spray til hår. Og så har jeg sådan købt også en shampoo, eller en shampoo fra Aussie, som I kender også. Kan man godt købe den også i Martas fra 100 kroner, tror jeg, som cirka. Så har jeg købt en shampoo og en balsam, også rejsestørrelsen fra Joico. Og de sidste 2 produkter, så er en maske, som prøver, fordi det vil jeg gerne prøve den her. Og så nogle hårelastik, altså i gennemsnit farven. Så det vil jeg gerne prøve. Så det var alle de produkter, jeg har købt fra nicehair.dk, som vi alle sammen kender. Jeg ville takke nicehair for altid nogle gode service, og så en hurtig levering, så bare fortsætte som I gør, så tror jeg, at jeg kommer til Cuba igen i anden gang. Tak alle sammen for I så video. Jeg håber I kan lide. Så hvis du kan lide video og vil lære portugisisk, som jeg sagt, bare abonner i min kanal, så vi ses i anden gang. Hej hej!